Har vi virkelig ventet 15 år på det her, sang AGF'ernes tilskuere torsdag aften efter det pinlige 2-1-nederlag i Europa League-kvalifikationens anden runde. Inden opgøret var det nemlig hele 15 år siden, at AGF sidst havde været i Europa, og derfor var der naturligvis stor spænding inden opgøret mod FC Dilagori fra Georgien, som på papiret lignede et ganske overkommelig modstander. Det så da også godt ud med solskin over Energi Park, som havde afløst regnen, der havde præget området hele dagen. Til stor glæde for de her over 9.000 tilskuere, der var troppet op på stadion. Og de kunne se et AGF-hold, der var klar fra start. Blot 3 minutter spil, da Hjalte Bo Nørgaard her i billedet trækker ud for at tage et hjørnespark. Han sender den ind over, og efter lidt klumpspil i det lille felt, så dømmer dommeren mål til AGF. 1-0. Målscorer Anders Kure. Og så det jo pludselig meget godt ud for AGF i europæisk sammenhæng. Stor glæde på tilskuerpladserne var der også. Og generelt kom FC Dilagori lidt efter AGF'erne ligesom i den her situation. De var på bagkant, og her der koster det altså et gult kort. Ja, AGF de kom bedst fra landet og havde også de fleste chancer. Her er en af de mere forkølede af slagsen, Peter Ravlund, fra en 30 meters afstand. Det første tilbud til georgierne kom efter 18 minutters spil. Fint opspil og også en ganske fin afslutning. Ja, de ævede sig her, georgierne. Desværre for AGF, så begyndte de dårlige afleveringer altså også at indfinde sig ligesom i den her situation. Men chancerne var der altså stadigvæk. Her er en omstilling, der ender hos Peter Ravlund, der trykker af fra 20 meters afstand. Fin afslutning, men også en fin parade derinde af den georgiske målmand. Også Hjalte Bo Nørgaard ville lege med. Udefra trykker han af, men altså ikke et helt farligt skud her fra midtbanespilleren af. Og så lige pludselig i den anden ende, 34 minutter spillet, et lidt ufarligt indlæg, og så lige pludselig 1-1. Det kom sådan helt ud af blå. FC Dilagori på 1-1. Og det er Martin Valatze, der har sidste fod på bolden og sender den ind bag Steffen Rasmussen her i billedet. AGF de gav der dog ikke op af den grund. Flere chancer kom der her. Aron Johansson i første omgang. Og AGF de fastholder faktisk i den her situation. Akaras med et hurtigt indkast til Adam Eckersley. Han sender den ind over til Aron Johansson. Og endnu en kompetent afslutning her. Ja, AGF var faktisk fint med her i første halvleg, men der var altså nogle rigtig dumme boldtab her. Aron Johansson blandt andet. Og så havde de en rigtig hurtig kontramaskine, georgierne. Og her er de altså tæt på at komme til en rigtig fin afslutning. Det gik altså stærkt fra bolderobringen til afslutningen, og det kunne Peter Sørensen altså også se fra sidelinjen af. Men altså ikke nogen godkendt første halvleg af fansene. De piftede AGF'erne ud og forventede mere fra anden halvleg. De var til gengæld godt tilfredse, de georgiske tilskuere. Og de kunne altså også se et hold med vilje. Godt nok gik de over stregen, som i den her situation, hvor Peter Ravlund han bliver nedlagt. AGF kom faktisk fint ud til anden halvleg. Her er det Osama Akaras med anden halvlegs første afslutning. Og også Stefan Petersen vil lege med. Han trækker ind i banen og trykker af med venstrebenen der. Ja, Peter Sørensen kunne også se, at det måske lugtede lidt af en scoring. Men så kom der flere af de her boldtab. Her er det Martin Jørgensen. Og så er det altså et lynhurtigt georgisk hold her. Og her må den altså reddes i sidste omgang af Anders Kure. Martin Jørgensen igen kort efter. Endnu en dårlig aflevering. Og så se den her aflevering, der kommer her. Den skærer sig altså som en kniv igennem AGF'ernes forsvar og åbner op for FC Dilagori. Og så er AGF'erne altså mere end heldige, at de georgiske spillere ikke er mere skarpe ind i situationen her. Men AGF havde altså også deres chancer, det skal vi ikke glemme her. Stefan Petersen med et ganske udmærket hook. Og kort efter Martin Jørgensen med et rigtig giftigt
frispark, som kun lige skal røres, og så kunne det have blevet en rigtig, rigtig farlig chance. Peter Sørensen, han satser i slutningen af kampen, sender 2 spillere ind, blandt andet her Søren Berg og David Skjelatse, og sidstnævnte, han får en guld mulighed kort efter. Første boldberøring, og så på overlæggeren tæt på her af Georgien, som spillede imod holdet fra sit eget hjemland. Som altså blev ved med at holde en ganske aggressiv tone i kampen. Her koster endnu et gult kort. Men 84 minutter spillet, kun 5 minutter tilbage i kampen. Boldtab fra AGF. Og så kender vi altså kontramaskinen her. Lynhurtigt op igennem AGF-forsvaret. 3 berøringer, og så lægger den ned i mål bag Steffen Rasmussen. Chok på Energi Park. AGF'erne er som forstenet bagud 2-1. Til gengæld stor jubel ved de her, som faktisk fik flere chancer i løbet af kampen. I overtiden her må Steffen Rasmussen hente en rigtig stor parade op, for det ikke bliver 3-1. Og det blev altså den sidste chance i kampen. Det ender 2-1 til FC Dillagori. Et rigtig skidt udgangspunkt for AGF inden returopgøret i Georgien.